Er du træt af at være en doven taber og vil være stærkere? Så skal du bare træne ligesom mig og se, hvordan din krop vil transformere. Ja, det burde jeg. Jeg har været alt for doven. Og nu skal jeg ud med denne cola. Det er usundt. Tid til at tage fitness for første gang. Hej, du kan gå her. Ja, det vil jeg gerne. Nu er det tid til at få mine proteiner i dag. Det kommer til at være mig. Nu er det tid til at træne. Jeg har trænet så meget, at jeg ikke ser progression mere, så nu vil jeg bruge steroider. Efter jeg har taget de her steroider, er jeg blevet så stærk, og det er gået mega godt. Mit hjerte. Efter hjertestopper fik Bob uregelmæssigt hjerterytme og forhøjet blodtryk, og nu er han bange for at træne igen.